Jonsson, Evas mand Jens, han er speditør og rejser ud i verden ustandsligt. Stens kone har været pædagog, men har en alvorlig sygdom og er pensionist og kommer aldrig til at arbejde mere. Hun er 60 år nu, tror jeg nok. Og Walters kone, de var... Nej, Walter var 40 år, inden han blev gift, eller 42. Jeg tror, hans kone er 10 år yngre. Hun er fysioterapeut, eller ja, ergoterapeut, eller sådan noget. Hun er på universitetet nu. Ja. Kæld, kan du sortere lidt i det, jeg har sagt? Det er slet ikke nødvendigt, for du har simpelthen fortalt så fint. Virkelig, og jeg vil sige dig mange, mange tak, Søren, fordi du stillede op til den her livsfortælling og fortæller om dit liv. Det skal du have rigtig, rigtig mange tak for. Jo, tak, men ved du helt sammen, du kan bruge det? Det ved jeg, jeg kan. Det var rigtig godt. Ja. Så du får tak. Jamen, skal du ikke ligesom det tror jeg ikke. I det? Det tror jeg ikke er nødvendigt. Jeg har en anden som, at jeg er klogt samtidig. Det har du bestemt ikke. Du klarer det rigtig flot. Ja. Ja. Jamen, hør så her, Peter. Er vi så færdige? Ja. Eller kommer du igen? Jamen, det kan vi jo snakke om. Altså, hvis du ikke har mere at fortælle nu, du har gjort det rigtig, rigtig flot, ja, så kan vi jo snakke sammen en anden dag igen. Hvis der er mere, der har lyst til at fortælle, ikke også, så kan vi lave en film mere. Det kan vi snakke om. Jamen, det du gerne vil, det har du opnået. Ja, det har vi fået nu. Nå. Rigtig fint. Ja, vel. Ja, men det er sådan... Jeg kan godt huske det, og forhåbentlig, eller ikke, det er det, jeg har sagt, er selvfølgelig noget, jeg ved, men jeg kan godt samtidig, nej ikke samtidig, jeg har tit besvær med at huske det. Ved du hvad, jeg synes, du husker rigtig, rigtig meget i betragtning af, at du faktisk er oppe i 90'erne, ikke også? Jeg synes bestemt, at du huskede rigtig, rigtig mange ting fra dit liv. Ja. Og det er faktisk imponerende, alle de årstal, du har på. Du kan huske det år og det år. Du kan virkelig huske lige præcis, hvornår tingene er sket. Hvornår du starter på den gård, og hvad der så sker, ikke også? Ja. Peter. Hvad hedder de mennesker? Hvad hedder den stilling, når der kommer mennesker ind og skal tage røntgenbilleder? Ja, er det en radiograf? Radiograf? Ja. Walter var radiograf. Det var det, han var? Ja. Indtil han blev læge, så. Tak skal du have, Søren.